Hej så, og velkommen til min første video. Her der skal vi lave et eksperiment med snoretopper. Hvad der faktisk er i dem. Så, here we go. Ja. Lukas, min trofaste kameramand. Ja. For det første, så skal vi lige se, når den åbner den, ikke? Der er der bare kun pap herinde. Og så den her, der er der sådan en lille bule i, så man kan selvfølgelig se, når den snorer og sådan noget. Og så er det den her. Hvis man bare tænder ild til dem, når de er sådan her, så snor de faktisk rundt. Og det skyldes... jeg tror lige, jeg satte mig en lort. Nej, det var sandt. Og det skyldes det her. Inde i. Jeg skal lige alt det røde af. Det gør nok spændende, det her. Ja, det er det sgu. Så piller vi den sgu lige oppe. Ja, det gør vi. Se, der var en hel masse af det her gunpowder, der røg ud. Gunpowder, det er på Minecraft. Ja, gunpowder. Yes. Og hvis nu der er en, for eksempel med ild i røven, eller sådan noget, ikke også? Det er sådan prøver til... Hvis der for eksempel er en med ild i røven, der sætter så på den her gynge, ikke også? Så skal han sgu på toilettet. Eller... Og vi har prøvet masser af tændstikker. Der er 1, der er 2, der er 3, der er så videre, så videre, så hus, så videre. Bang! Here we go. Der kom en hel masse af det her ting ud. Gunpowder. Men vi skal jo lige ind til den ting, der gør, at det snurrer rundt. Og det er nemlig den her klump herinde, er fuld af gunpowder. Det vil jeg godt sige. Vi kan måske bare lige åbne den anden side. Nej, det kan vi ikke. Hammeren var nede i jorden. Bang. Der er de her klumper herinde. Boom. Der fik jeg noget. Det er det her, der gør, at det snurrer rundt. Og så ved I det. Ses.